Skatemiljøet passer jo faktisk rigtig godt sammen med teknomiljøet, for det er noget nyt, det er moderne, det er ikke som de andre, og de er ikke bange for at være anderledes. Skateturen var i de større danske byer, hvor der selvfølgelig er et urbant miljø, men der er jo ikke skateparks lige så mange steder i Danmark, som vi var med skateturen. Så vi var først på beatet, kan man sige, med Telia. Udover Team Telias opvisninger, som de lavede 3 per eventsted, jamen så havde vi i år koblet Per Vers, en freestyle rapper på, som faktisk har vundet DM i freestyle rap 2 år i træk. Derudover havde han så en human beatbox med. Ja, forud for skateturen lavede vi en skate flyer book, som vi faktisk sendte ud til alle vores Telia-shops selvfølgelig, alle skatehaller i Danmark, derudover til alle ungdomsinstitutioner, så mange som vi kunne få fat på. Derudover lagde vi det så også foran på Chili Magazine, som var med som mediepartner. Jamen, skatemiljøet er interessant, det er urbant, det er anderledes, det er spændende for mange mennesker. Ved at lave en skatetur rammer du målgruppen i øjenhøjde, du rammer dem om sommeren, hvor det er varmt, du er udenfor. Det er ikke traditionelle kanaler, hvor der er en masse anden støj. Jamen udover at være ude på eventstederne, jamen, så har vi selvfølgelig også kørt et skatesite og et website på Surfboard. Og man kan sige, skatesitet har vi høstet rigtig meget ros for. Ja, vi får rigtig god eksponering, når vi er i små byer. Noget af det, som vi har virkelig lagt fokus på, det er location.